Så er det blevet tid til Predator Cup 2023. Silkeborg Skanderborgsøerne. Effektlærer Mikkel Madsen, der har holdt denne staben. Og nu når Mikkel ikke har sørget for kæmpe luksuslejligheder, så er simpelthen igen hoppet i Danmarks dårligste bed and breakfast. Det er sengen, det er maden, rejet. Så der skal jeg bo her i weekenden. Der er hverken træk og slip eller minibar eller noget som helst. Men vi har gjort det før, vi gør det igen. Jeg er igen på hold med Harry. Så vi skal lige ud og have sejlet lidt i dag, når vi rammer Silkeborg. Vi skal lige se, hvordan jeg har fået sat styrepult på fatbøjen. Så vi skal lige have fundet ud af, hvordan det fungerer. Men det skal nok blive godt. Men jeg triller stille og roligt til Silkeborg. Og så til alle andre, der er med derude her i weekenden, så knæk og bræk derude. Glæder mig til at hilse på jer alle sammen igen. Nå, jamen her på vej til Silkeborg, så skulle vi lige hurtigt forbi effektlæret. Det er jo fredag, og det er blandt selvslik, og nogle er til lakridser, og nogle er til chokolade, og nogle er til skum, og jeg er til gummi. Så jeg tænker, at vi skal lige se om vi skal have blandet en pose lidt. Fornøjelse. Men vi ser om ikke der er noget lækkert at blande. Nå jamen, med det her ved jeg lå i weekenden, så tænker jeg, så kan jeg bare blive henne i effektlæret. Og så nøjes med at komme til Skanderborg på søndag. Så kan jeg stå her i tørvejr og lege lidt med gummit her. Jeg skal jo kun vinde på deltagerbeviset. Jeg behøver ikke at bruge tid på at sejle rundt og fange alle mulige fisk på den. Ja. Ej, jeg kører sgu da op alligevel. Ja, stille og roligt, så kommer der flere og flere både, og Hej og jeg, vi har lige været henne og få sat nogle borer op og få lavet nogle flag. Og her er vi så ved at gøre klar til hele dommerpanelet. Og vindfanen, det er altid meget rart at kunne se, hvor vinden kommer fra. Det er lørdag morgen, og der er allerede kommet en masse både, der skal i vandet, og der holder stadigvæk mange. Folk er også begyndt at dukke op ved dommerbordet. Og så holder flere både her, der venter på at komme i vandet. Og over på den bagerste rampe over bagved er der også. Og stille og roligt, så begynder folk at stemme sammen og gøre klar. Der er skippermøde her, 7:30. Og så går starten kl. 8. Jeg tror, vi måske bliver lidt forsinket igen i år. Der er stadigvæk en del både. Som sagt, der mangler at komme i vandet. Der var der en ekstra pose der. I posen, I har fået, der ligger et regelsæt. Det er vigtigt, at I læser det, inden konkurrencen starter. Der er også søgekort over vand,
så går vandet, og det er der både til Skanderborg og til Silkeborg. I forhold til indrapportering, så skal der er en anvisning i posen ved registrering. Kan der godt gå lidt tid, inden det bliver oplevet. Og har I problemer, så bare kontakt os. Så skal vi nok løse det. For lige at illustrere, hvordan det fungerer, for dem, der ikke ved det, så fisken skal ligge Godmorgen, Mads. på højre side ved skuden med enden. Løberet eller enden. Længden, det er skuden. Længden måles i centimeter, der rundes op til hele centimeter. Det vil sige, at hvis fisken er 52,5 cm, bliver den rundet op til 53. Er fisken under målet, rundes der dog ikke op. Fisken er den præcis på målet, rundes der heller ikke op. Deltagernummer skal være synlige på billedet. Gem alle billeder, hvis der er tvivl. Det vil være ærgerligt og gældende mindstemål for konkurrencen, det er arbord, det er 25 cm. Standard, det er 50 cm. Ved er 60 cm. Nummerbrik, og det er vigtigt, den skal afleveres 16.15 hver dag. Ellers bliver det god til Og ikke 40. På stykkortet, der er øl og vandbebrug aftegnet, og vi må meget gerne benytte dem, fordi der er rigtig mange øvelser med i år. På Facebook, der er en gruppe, der hedder Predator Pop og Vennerne, og det er en offentlig gruppe. Der kan I gå ind og skrive alt det, I vil, og det vil vi selvfølgelig også gerne have, I gør. Facebook-gruppen, der hedder Predator Pop, her finder I sportspræmier, fangster og andre officielle informationer. Der er jo også andre på søen i dag, så lov mig lige at vise hensyn både til lodsejere, andre medfiskere, men selvfølgelig også de andre, der er ude på søen. Der kommer den ene af de vigtigste ting. Det er fartgrænserne. Der er 0 tolerance. Og overholder man ikke det, så vil man blive. I år er der en på Julsø. Sejlerne holder klubmesterskab. Og vi snakker om 8-9 både. Der er en rigtig god dialog, men vis lige hensyn derude. Og de gør det samme. Klokken 8, så går starten ude. Hold jer bag dommerbåden. Det er Mortens båd, Repalerbåden. Hold jer bag til den, indtil vi er ude af Remsbro. Og vi skal nok lige markere, når starten går. Men ingen foran. Er der spørgsmål bagefter, så alle dem, der ligesom hjælper her, de påfører sig en gul vest. Så kom over, så vi får det løst inden start. Ellers er der ikke andet at sige en flæk og bræk, og jeg glæder mig helt vildt. Så er der ikke lang tid til starten går, hvor folk er stille og roligt begyndt at sætte eller lægge sig ude og være klar. Ja, så er det så småt ved at være klar hernede. Og hej, jeg kom ombord. Så der er 3 minutter, så går starten. Nå, dag 1 i Silkeborg er slut, og vi er nu i Skanderborg. Vi fik 6 aborrer i dag i båden. Desværre ikke nogen, der var store nok til at holde indvejningen. Det største på 23 centimeter. Nu har jeg lige startet bålet op hernede. Så nu er vi ved at være klar til bålhygge. Og så er det så
Skanderborg Sø i morgen. Her er hul, jeg lige lavet, så vi kan gøre klar. Og så er det så Skanderborg Sø herude i morgen, vi skal fiske på. Her er fuldstændig vindstille lige nu. Men vi kan da håbe på, at der kommer lidt vind derude i morgen. Men nu står den så bare på bålhygge resten af aftenen. Inden det er sengetid, og så er vi klar til anden omgang i morgen. Så det skal nok blive godt. Båden er pakket og klar dernede, og Harry er også ved at være klar til bålhygge, og så giver vi en skal i morgen og se, om ikke vi kan, om ikke andet i hvert fald lige få en fisk på scorebrættet. Men det ser vi. Godmorgen derude. Så bliver det konkurrencedag 2, og trængslerne er så småt startet. Jeg ved ikke, om man kan nå at se det, men der holder både helt op fra indkørslen af derop, og så ellers hele vejen ned igennem her. Folk holder i kø for at få sat deres båd i hernede ved rampen. Og så vil det simpelthen bare fortsætte i en times 10 halvanden nu. Det er også sidste dag i dag for at fange den store. Vi er ude af placeringskampen. Men altså, det vidste vi også lidt fra start af, at vi kommer ikke til at vinde, men vi i hvert fald har haft det smadret hyggeligt. Og det kan jo bestemt også et eller andet. Vi lagde jollen i går. Det var meget heldigt, da vi tog båden op, der sprang vejeren på de elektriske spil, så en hurtig tur til Horsens og ny line på vejeren, og så i med båden. Men vi ses derude. Ja. Nå. Ja, vi er ved at være klar på dag 2. De sidste både er ved at være i vandet, og Mikkel står klar herinde med hornen. Så, det var det, der gik starten. Der kom kun røg ud. Så, der gik starten. Så bliver der ellers åbnet op derude af. Nå, hej. Vi går til den.
Hallo, hallo. Hvis jeg lige kan få folks opmærksomhed, så kører vi præmieoverrækkelsen nu. Jeg vil lige starte med at rose alle sammen, og jeg synes, I skal give jer selv en hånd, fordi at det er, som her på dommernes side, så har det bare været en fornøjelse hele weekenden igennem. Der er ikke blevet sejlet for stærkt, der har ikke været nogen problemer på slæbestederne. Jeg har ikke hørt noget fra lodsejere eller andre steder, så giv jer selv en hånd. Det er pissegodt gået. Et opsummering på, hvor mange fisk der er fanget over de sidste 2 dage. Så er der taget 166 geder, 237 arbor. Ja, sandarterne, det kan I nok selv regne ud, men det blev til 2. Men det, der er lidt specielt i år, det er, at ud af de her 85 team, så er der altså 73 team, som har kommet på tavlen, og det er en ny rekord. Så det er lidt flot, synes jeg. For at vi kan lave Predator Cup, så er der rigtig mange mennesker involveret. Og jeg vil starte med at takke vores sponsorer. Som I kan se, så er poserne blevet lidt større i år, og det sætter vi en rigtig stor pris på. Tak til Skanderborg og Silkeborg Sportsfiskerforening. Vi kunne ikke gøre det uden jer. En speciel tak, og jeg ved godt, I ikke kan lide det, men I får det alligevel. Lennart, Bille, Jesper, Hvidefabrikken, og så drengene fra butikken. Lad os lige give dem en hånd. I forbindelse med koppen har vi haft nogle Facebook-konkurrencer kørende sådan løbende, og dem har vi jo ved at kigge på. Den ene, det var omkring en bifangst, og der er en Craft Cannibal Collection chat pakket med. Det er Lasse Saar fra team 42 med en udskalle på 40 cm. Så havde vi en konkurrence om, at man godt kunne lide sin makker, eller man skulle i hvert fald kysse makkeren, kan jeg se her. Og der var en AVU Victis triggerstang, og det er Brian Eriksson fra Team 30. Så havde vi en konkurrence omkring, hvem der fik flest like på deres opslag. Og det var hold nummer 69, Musling. Og de vinder et målbræt. Og så den største præmie, en Minkota elmotor. Og det er team nummer 67, Savage Future. Nu har vi haft de her lodtrækninger og likes og Facebook. Nu skal vi jo til det handler om, altså fiskene. Og der er fanget nogle store fisk derude. Største gede er der en præmie for. Gede på 117, fanget af hold Anyhook. Så var der 2 sandarter, og det var tæt, men den største på 87 er fanget af Andy og Toge.
Og de arbor, eller de fisk, der har været allersværest i dag, jamen det var arborene. Og største arbor fanget på 45 cm af Team Jigsaw. Nå, så skal vi til top 5 i årets konkurrence. Det skal siges, at vi har besluttet, at de hold, som har sikret sig en top 5, de behøver ikke sidde klar ved tasterne den 1. april. De er garanteret en plads. De skal dog stadig betale for pladsen, men de er garanteret deltagelse næste år. På en 5. plads, det var tæt. Vi skulle lige nærlæse reglerne om, hvem det blev, fordi at, de var lige af point. De havde begge 20 point. Så står reglerne, at det er så dem med flest antal centimeter. Og det var Garmin 1. Holdet, der var lige efter, var Starwell. Men se Garmin 1. Og de blev nummer 19 i går, men fiskede rigtig godt den første time. De skulle lige sove lidt længere, fordi at den første 20 minutter, dem brugte de på landopgør også, inden de sejlede ud. Men så skulle de bruge en time på at få 3 store gedder og en sandart. Nå, 4. pladsen med 17 point. Team Vestin Hotshots. På 3. pladsen, 1 point bedre end Vestin, har vi Jigsaw. Yes! Så er der 2 hold tilbage. På 2. pladsen har vi med 12 point. High five, Lars. Dengang. Fedt, tak. Og på 1. pladsen, det er et hold, som har været tæt på de fleste år, og jeg tror, de har vel næsten været med alle år. Et lokalt hold fra Skanderborg. Team Yellow Lightning med 8 point. De har kæmpet lidt for. Ja, det har vi jo. Vi har glemt det vigtigste. Prøv at sejre, så. Hvor satan det godt!
Den sidste konkurrence, vi havde på Facebook, det var omkring et event, vi kommer til at holde næste år. Så hvis I ikke har fået nok af Predator Cup, så den 7. til den 9. juni 2024, så kommer der Predator Cup Expedition. Helt kort, så er det en søg på Sverige. Det er et socialt event, og jeg håber, I vil join. Vi sørger for aftensmad begge dage, bumkort og fiskekort, og tilmelding kommer til at ske på Effektlærers hjemmeside den 1. november kl. 12 sharp. Og der er jo kørt en konkurrence over de sidste par dage, og vinderen af den konkurrence, det er Team Schmidt. Og så lige kort, så vil jeg også godt lave lidt reklame for vores flynderture. De har kørt i nogle år nu, men har man hang til det her gede kastefiskeri, så er det her the shit. Som en nyhed, så kommer vi også til at lave Arbor-ture til Spanien. Der kommer 3 stykker, og mig og Jacob vil være dernede. Senere nogle af drengene fra butikken, men det er også noget, der er værd at kigge på. Så har vi en lodtrækning, vi skal have overstået. Jeg tænker, Morten, vil du hjælpe mig med det? Til en gammel pakke til værdi af 10.000. Skal vi ikke bare få det overstået? Jeg tror, jeg trækker i år. Du kan glemme det. Time nummer 30. Det må være aftalt spil. Ellers er det bare at sige tusind tak for en fed weekend. Håber vi ses næste år. Hej.